God eftermiddag, Aarhus, er I der? Ja, okay. Jeg troede, I var der. Hvad så, Aarhus, er I der? Fantastisk. I ser sindssygt godt ud i dag. Og det er en kæmpe fornøjelse at være borgmester i Danmarks bedste studieby, og det er jer, der gør det til Danmarks suveræn bedste studieby. Jeg håber, I har fået varmet op. Har I det? Jeg vil sige, jeg var lige forbi ved 7:30-tiden, og der var et par enkelte af jer, der var ved at være sådan rimelig varme. Og selvom det er lidt en kold dag, så tror jeg godt, I kan få fyret den af til en ordentlig fest. Det her er blevet en kæmpe begivenhed i Aarhus, og hver eneste år, ja, så er det jo de studerende selv, der er med til at banke en kæmpe fest op her i Universitetsparken. Og det kræver, at der er rigtig mange af jeres medstuderende, der bruger kræfter på at skabe rammerne for det. Så vi ikke lige først og fremmest være med til at give dem en kæmpe stor hånd. Tak til alle de frivillige, der har været med til at skabe rammerne i dag. Jeg har sådan set kun tre budskaber til jer i dag. Det første, det er, at I skal passe rigtig godt på hinanden. Der er mange mennesker i parken, og der er, tror jeg, også en enkelt lærer, der har fået noget indbords. Så pas rigtig godt på jer selv og hinanden her. Det er det ene. Det andet er, at I skal passe godt på Aarhus. Engagere jer i byen. Vær med til at gøre Aarhus til en endnu federe by. Og det tredje, det er, at I skal love mig at have en kæmpe fest i dag. Rigtig, rigtig, rigtig god kapsalas. Fyr den af! Og så skal I lige den sidste ting. I skal give den op for Danmarks sejeste rektor. Han kommer her. Tusind tak, Jakob, og tak fordi du år efter år stiller op. Du er i sandhed kaptajn Bundsgaard. Giv ham en ordentlig salve. Kom så. Yes. Det er godt. Det er godt. Men jeg synes ikke rigtigt, jeg kan høre jer. Er I derude? Sker der noget? Må jeg så lige høre? Kom så, jeg kan se økonomerne derovre. Er I der? Ja. Psykologerne, fysikerne, kemikerne, alle sammen. I er der. Så lad os da fyret op under festen her. Det drejer sig om, I skal have lov til at have det sjovt. Så gør det nu. Lad mig høre jer. Kom så. En gang til. Ja. Det er godt. Det er godt. Se, det var kun træning. For nu kommer det allervigtigste, jeg har at sige. Og jeg vil gerne bede Mads og Mathias om at træde frem. Dette mageløse par af dem, der har været chefarkitekterne bag denne event. Så I skylder dem en kæmpe hånd sammen med alle de andre frivillige. Så skal I ikke være enige om, at nu får de en hånd, så de kan høre og se i København, som jo kun er landets næstbedste studieby. Det er den bedste. Giv dem en stor hånd til Mads og Mathias. Tak for indsatsen. Kan I have en rigtig god dag, og mor jer. Hej hej. Tusind tak for den flotte intro. Vi vil, ligesom der allerede er blevet sagt, gerne sige velkommen til Kapsejladsen 2019. Kæmpe velkommen til dem, der plejer at komme, og kæmpe velkommen til dem, der er her for første gang. Denne årets største festdag i Aarhus er selvfølgelig, som de andre også siger, ikke kommet til uden hjælp. Og derfor synes jeg lige, at I alle sammen skal give en kæmpe hånd til jeres kære festforeninger, der både hjælper med at sætte den her festdag op og rydder op igen efter jer alle sammen, når I er taget videre. Så giv lige en hånd til jeres festforeninger! For det kan ikke blive sagt nok gange. Festforeningerne og de frivillige, det er dem, der skaber den her dag. Det gør de sammen med vores fantastiske samarbejdspartnere, der støtter op om kapsejladsen, fordi de gerne vil studerende det allerbedste. Uden dem, så kunne vi heller ikke stable sådan et kæmpe arrangement på dagen. Eller stille det op.
Men det er jo en kæmpe festdag i dag. Årets allerstørste. Men det er også en sportsdag. Vi skal se 12 rigtig dygtige hold, der har trænet rigtig meget dyste om det gyldne bækken. Og til